Jeg vil bevise, at 1 over x differentieret er lige med minus 1 over x i anden. Og det vil jeg gøre ved hjælp af 2 punkter. Det ene er f af x0 er lige med 1 over x0, og det andet er f af x0 plus h er lige med 1 over x0 plus h. Og det gør jeg simpelthen ved, at det er differentialkvotienten, jeg gerne vil frem til. Differentialkvotienten, det er jo så forskellen på y-værdi, divideret med forskellen i x-værdi. Delta f divideret med delta x. Så jeg finder delta x, den er jo så, kan jeg jo spørge det med det samme, med mit matematiker øje, at x0 og x0 plus h, der er forskellen h. Så delta x er lige med h. Og delta f, den finder jeg ved at trække de her to funktioner fra hinanden. Og det gør således, jeg skriver 1 over x0 plus h minus 1 over x0. Og så dividerer jeg med delta x, så jeg skriver divideret med h, og her skriver jeg ligeledes divideret med h. Så skal jeg trække de her to brøker fra hinanden, og det gør jeg ved, at gange den her tæller med den her nævner, og den her tæller med den her nævner. Og lige dertil gange nævnerne sammen. Og det kommer til at være der. Derfor kommer det til at hedde x0 gange 1, det giver x0 minus x0 plus h gange 1. Det giver så, jeg skal lige parentes, x0 plus h og brøkstreg x0 plus h gange x0. Der vender vi lige med at regne, så vi skriver bare parentes x0 plus h gange, parentes slut, gange h, således divideret med h. Og ja, så ganger jeg ind i den her parentes, den øverste parentes i tælleren, og derved får jeg minus x0 minus h, så der kommer til at stå x0 minus x0 minus h, og x0 minus x0, det giver 0, så derfor kommer der til bare at stå minus h i tælleren. Selvfølgelig stadigvæk over x0 plus h, stadig parentes gange h over h. Og så ser jeg, der står minus h divideret med h, det må give minus 1. Så jeg skriver minus 1 divideret med x0 plus h gange med h. Nej, ikke gange med h. Selvfølgelig ikke gange med h. Gange x0. Ja, jeg får vide lige mig selv der. Gange x0. Ja. Og så så lader jeg tager grænseværdien. Jeg lader lim, jeg lader h vandre mod 0. Og det leder til, at der står x0 gange x0, eller minus 1 over x0 gange x0, og x0 gange x0, det må være x0 i enden. Og herved er sætningen bevist. Hej. Jeg vil differentiere ligningen f af x0 er lige med kvadratroden af x0. Og det gør jeg ved hjælp af de her to punkter. Det ene hedder, ens forskrift hedder f af x0 er lige med kvadratroden af x0, og det andet er f af x0 plus h er lige med kvadratroden af x0 plus h. Delta-tilvæksten af x er lige med de to punkter, derfor h. Og y-værdien, den finder jeg ved at trække de to punkters y-værdier fra hinanden. Det gør jeg således. Jeg skriver delta f er lige med kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0. Og så dividerer jeg med delta x, som så var h. Yes. Så får jeg den smarte idé, at jeg vil gange med kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0 på begge sider af brøkstregen, og det må jeg gerne, siden da det er en brøk, så giver det samme resultat. Det giver den samme brøkdel, når jeg ganger med det samme. Så det gør, jeg skriver parentes, jeg skriver lige delta f divideret med h herovre, så skriver jeg parentes, kvadratrod af x0 plus h minus kvadratroden af x0, så
parentes slut, gange, kvadratroden, eller parentes kvadratroden af x0 plus h, plus kvadratroden af x0. Divideret med h. Og her ser jeg så, at jeg har det er produktet af to tals sum, og det samme to tals differens. Og det giver jo så kvadratet på første led minus kvadratet på det andet led. Så det skriver jeg op således. Delta f divideret med h er lige med. Jeg har selvfølgelig glemt at skrive kvadraten af x0 plus h plus kvadraten af x0. Og så er det, jeg tager produktet af de to tals sum med produktet af de samme to tals differens, som er lige kvadratet af det første led minus kvadratet på andet led. Og derfor lyder det så kvadraten af x0 plus h i anden bliver det så minus kvadraten af x0 i anden divideret med h parentes kvadratet af x0 plus h plus kvadraten af x0. Så lægger jeg så mærke til nu, at der står kvadratroden af x0 plus h i anden, og da kvadratroden er og sætte noget i anden, det er modsatrettede regnefunktioner. Går det ud hinanden, de annullerer hinanden, og derfor kommer det til at stå x0 plus h, og her står der ligeledes kvadratroden af x0 i anden, og kvadratroden af anden igen, modsatrettede regnefunktioner, så der kommer til at stå minus x0. Der ser jeg jo så med det samme, at nu står der x0 plus h minus x0 i nævneren, eller i tælleren, undskyld. Og x0 minus x0, det giver jo 0, så nu kommer det til at stå her. Så nu står der bare h i nævneren. Stadigvæk divideret med h parentes kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Ja, og nu ser jeg så, at der står faktisk h divideret med h her. Og h divideret med h, det giver 1. Så jeg skriver 1 i nævneren, og dividerer stadigvæk med kvadratroden af x0 plus h, plus kvadratroden af x0. Og så tager jeg grænseværdien og lader lader h vandre mod 0. Så jeg skriver lige h til 0. Og derfor kommer det til at stå, når h bliver 0, så kommer det til at stå, når h ikke findes, så kommer det til at stå kvadratroden 1 over kvadratroden af x0 plus kvadratroden af x0, og kvadratroden plus x0 plus kvadratroden af x0, det giver 1 over 2 gange kvadratroden af x0. Og derfor må differentialkvotienten for kvadratet x være 1 over den, eller 2 gange kvadratroden af x0.